Okay, altså. Jeg hedder Søren. Jamen, ej, det er slet ikke taget så seriøst. Okay. Bare. Okay, ikke lade være med at smile nu. Det er sådan en drama. Okay. Er det bare sådan... Okay, mit navn det er Søren, og jeg går i EDU. Ja, mit navn er Tobias, og jeg går også i EDU. Og vi er tysk. Ja. Tysk. Nej, lad mig gøre det. Okay. Hvorfor? Jamen, altså... Hvorfor er tysk det? Det er jo fedt at lære et nyt sprog. Kunne bruge det i forhold til arbejde, eller Ja, eller når man er ude at rejse. man finder en sød pige, som er tysker. God idé. Okay. Jeg skal lige tænke over, hvad er det bedste i vores... Cool. Ja, altså... Finder du ikke Quizlet? Ja, okay. Gravity i Quizlet er klart det fede. Ja, lær grammatik på Quizletten. Man lærer grammatik, det er sjovt, det er et spil, og du der er redder konkurrence. universet. Ja. Og du redder universet. Ved at skyde meteorer. Ja, det er rigtigt. Det er smukt. Ja. Og I vil også gerne til nogle Leaders Targets, kom nu. Ikke kun Og vi hører en masse smuk tysk musik, hvor vi lærer noget af deres kultur. Faktisk før hver modul, så hører vi en sang, som vores lærer, de har opsnappet et eller andet sted. Så får vi ligesom noget tysk kultur ind i det. Ja. Og det er også udmærket. Ja. Skal jeg stille det? Du kan stille det. Hvorfor er det godt at lære sprog, andre sprog? Jamen, altså fremmedsprog er rigtig vigtigt, fordi jeg var for eksempel i Frankrig her for ikke så længe siden, og der var jeg meget syg, så jeg blev nødt til at være hjemme på vores hotel. Og der skulle jeg så selv prøve at bestille en pizza, hvilket var fuldstændig umuligt, fordi der ikke var nogen, der snakkede fransk, eller der snakkede engelsk. Alle snakkede fransk. Og så jeg kunne ikke bestille en pizza, jeg blev nødt til at købe en overpriced burger på hotellet. Der kunne det måske have været meget fedt, hvis jeg lige havde kunnet noget fransk. Ja, det er lort. Ja.